dag har vi fået lov til at interviewe Ina Wiberg om hendes store bagerdrøm. Og hun skulle være her lige om lidt. Hej så! Hej Ina Wiberg. Hvorfor valgte du at blive professionel bager? Jeg valgte at blive professionel bager, på grund af, at det har været min store drøm i lang tid. Og det havde også været min hobby i lang tid. Så jeg valgte så at gå efter det. Og hvor mange år var du, da du valgte det? Altså, det har været min hobby, siden jeg gik i køkkenet for første gang sammen med min mor. Og der var jeg meget lille, men i 8. og 9. klasse, der skulle jeg jo til at træffe et valg om, jeg skulle fortsætte med det, jeg gerne ville, eller om jeg skulle tage en anden uddannelse. Men jeg valgte så at gå efter min store drøm. Hvorfor ville du ikke tage en ordentlig uddannelse? Altså, skolen var aldrig sådan et sted, hvor jeg sådan følte mig sikker. Så altså sådan at være tilpas og sådan noget, så jeg fravalgte det, fordi at jeg ville lave noget, som jeg elskede. Og jeg elsker at bage og kan nye ting og sådan noget. Men hvis du kigger fremad, hvordan ser du så din fremtid som bager? Altså, nu har jeg jo opnået mit mål, som var for mit eget bageri. Og jeg regner jo med at blive ved med det indtil jeg måske... Men da du er så ung, tror du så ikke, at det vil kede dig på et tidspunkt? Altså, som jeg ser det nu, så vil det være noget, jeg sådan vil gøre i lang tid. Men alt kan jo ske, så jeg må bare sige, hvordan det